Velkommen til præsentationen om emnesitet mocktails. Og hvad er mocktails? Mocktails er ligesom cocktails bare uden alkohol, og du kan få dem i flere varianter. Der har mocktail 1 her, det er en cola, og så har du mocktail 2, en berry smash. Og de er ikke de samme, selvom de deler samme kategori i at være en cocktail eller en mocktail, altså en cocktail uden alkohol. Sitet, det er at give noget mere inspiration, skabe inspiration til, at det ikke er alting, der behøves at inkludere alkohol, og man ikke kun behøves at drikke en cola, hvis det er, at man ikke drikker alkohol. Fordi igennem mit research, der fandt jeg ud af, at der er rigtig mange sider, der er dedikeret specifikt til cocktails. Jeg fandt ikke en eneste dansk side, i hvert fald, der er dedikeret direkte til mocktails. Så derfor så er det også for at give viden, og for at kunne udvide en horisont til folk, som ikke drikker, som for eksempel gravide, som eks-alkoholikere, og der ikke betriggers af, at der findes opskrifter med alkohol lige ved siden af, og til folk, der bare har bevidst valgt ikke at drikke. Udviklingen af mit design til den her hjemmeside gjorde jeg ud fra at vælge 3 tillægsord til sitet. Det var moderne, det var kreativt, og det var klassisk. Fordi jeg tænkte, jeg bevidst valgte, at det var noget mere moderne, noget mere kreativt, at man skal lave en cocktail uden alkohol, selvom det har eksisteret i mange år. Men det skal ses som noget nyt og fedt, i stedet for noget kedeligt og gråt. Så jeg tænkte, det var nogle fede farver, nogle fede illustrationer, jeg fandt til det moderne moodboard. Så var der udviklingen, eller så var der kreativ design, hvor at jeg ligesom tænkte, sådan kan man måske lave nogle andre illustrationer af billeder, sådan at det ligner lidt, og kunne egentlig godt lide teksten på nogle af billederne. Derudover det, så kom jeg også tilbage til den klassiske, som er meget mere nede i farverne. Fede klassiske billeder, der er der er høj fokus på selve billederne, høj kontrast. Og det var noget af det, jeg også satte meget pris på, da jeg var i gang med at udvælge mine billeder til selve sitet. Og hvad kom der så ud af alle mine fine moodboards? Ud af dem, der kunne jeg udvikle et style-tile. Et style-tile endte med at se sådan her ud, det første i hvert fald. Hvor at jeg fandt nogle ikoner, som jeg synes, det kunne være fedt at bruge. Nogle lidt runde, nogle ikke så klassiske med de sådan naturlige, men stille og rolige illustrationer. Så valgte jeg at finde noget mere klassisk i selve stilbilledet, så det var fotos i sig selv, men stadigvæk havde lidt sådan pang på farverne. Så valgte jeg en blød strikstype, fordi jeg synes, det passede bedst indtil. Derudover valgte jeg en knap med runde kanter, fordi at jeg synes, det så bedst ud. Jeg synes, firkantet får det til at se så aggressivt ud, men det er smagssag. Og så udviklede jeg de her farver, hvor den kommer jeg til at snakke om lidt i hvert fald også. Men jeg synes, de farver var fedt, fordi jeg synes, der var noget her med den off-white, noget guld, noget blåt, måske lidt lilla indover, noget pink som accentfarve. Jeg synes, det kunne se fedt ud at blande alle de elementer sammen, så den ligesom havde en gennemgående tema, men stadigvæk havde sådan lidt pop af farve for at gøre det lidt mere moderne. Så her der var jeg lidt overbevist om, at jeg nok helst mest til den klassiske, men jeg kunne bedst lide farverne fra den moderne stil. Jeg havde besluttet mig for mit style sheet og havde færdiggjort det. Så byggede jeg mit wireframe. Jeg tog inspiration fra nogle mange andre opskrift-hjemmesider, og det var ikke kun nødvendigvis cocktail-hjemmesider, for ligesom at se, hvordan jeg bedst synes, at wireframe skulle gå ud fra. Da jeg var færdig med wireframe på daværende tidspunkt, og synes det egentlig så ret fedt ud, så hoppede jeg videre til at implementere nogle af de stylevalg, jeg havde valgt. Og det brugte jeg netop ud fra mit style-tile. Da jeg så gik i gang, der ramte jeg min første mur ved, at jeg synes, at farverne begyndte at se fjollet ud i forhold til de billeder, jeg havde fundet. Og det var nemmere at ændre farverne, end at skifte billederne. Så jeg hævde fat i min veninde, som er god til mode og har forstand på farver, og spurgte hende ind til, hvad hun synes om, altså lave et reelt interview, og et mini-bruger til, hvis man nærmest kan sige det, brugerreaktion på selve farverne til sitet. Og hun synes, det blev for barnligt og for skabet, så det betød, at jeg valgte en lidt radikal mulighed at skrotte de fleste af mine farver, jeg havde valgt, fordi jeg synes ikke, de kørte. Så jeg endte med at køre med nuancer royal blå, guld og off-white, fordi det synes jeg passede bedst ind til selve mit site.
Så valgte jeg så, da jeg havde implementeret det hele, at køre en brugertest på den første prototype, hvor jeg benyttede mig af 3 personer i min målgruppe, hvor at selve ideen var at finde 3 opskrifter og markere den som din favorit. Ud af det, der fandt jeg så faktisk ud af, at jeg skulle tilføje et favoritikon til selve opskriftssiden, hvor alt biblioteket, hvis man kan kalde det, hvor alle opskrifter er. Det havde bare ikke en ting, jeg selv havde tænkt over. Det var nok bare glippet i svinget. Og så fandt jeg ud af, at der nok også skulle være en tilbageknap ved de individuelle opskrifter. Fordi der så jeg også, at mange af mine testere blev meget forvirret. De blev mere tøvende og vidste ikke rigtigt, hvordan det lige var, at de skulle gå tilbage. Så det var jo også en ting, jeg ligesom skulle have i mente og tilføje der bagefter også. Så når vi til den færdige prototype, jeg havde lavet i Figma. Jeg blev rigtig godt tilfreds med den. Jeg synes, den var stilren. Jeg synes, den var pæn. Jeg havde tilføjet noget mere hertil, så når man ligesom prøver at få brugeren til at gå dybere ind i websitet og udforske det. And the coding begins. Fordi jeg var ikke helt optimal med coding, da det var jeg startede. Det vil sige, at der manglede noget, jeg kunne implementeres. For eksempel min header blev jeg nødt til at helt omkonstruere, fordi jeg ikke vidste, hvordan jeg skulle kode det. Og det var på grund af manglende viden. Helt basalt. Og så var der nogle få elementer, som jeg ikke kunne finde ud af at kode ind. Det var blandt andet mit filterknap. Og mine favoritknapper. Jeg kunne ikke få dem til at virke, for jeg ville ønske, at jeg kunne have filtreret dem også ved hjælp af favoritknapperne, så ens favoritter kunne komme til toppen, hvis det var det, brugeren ønskede. Men det kunne jeg ikke finde ud af i kodning på daværende tidspunkt. Så it is what it is. Jeg vil sige, at jeg også gjorde en eksperttest, da jeg var færdig med at kode for første gang, og den viste sig, at nogen af min kontaktinfo var ikke et link, som min ekspert troede det var. Så det er noget, jeg godt vil kunne implementere fremadrettet og optimere på min hjemmeside. Og det var det. Så tak for at lytte med.